historiker, jeg er ikke arkeologer og heller ikke arkitekt. Så det er jo noget, jeg har haft stor glæde af, at andre har udredt det. Det, der så har været mit ærne, det har været at grave meget, meget dybt i både Rigsarkivet og også i Landsarkivet i Viborg. Fordi Bonner er jo ikke en hvilken som helst herregård. Den har lige næsten fra fødselen været rigets allerøverste og allermægtigste slægter. Der har været fire konger forbi. Kirsten Munk har jeg sikkert også hørt om. Så det er et sted, der har en virkelig storladen historie. Og det er sådan, jeg har fået at grave frem af arkivkasserne. Og det er altså 650 år, og vi har halvanden time, så vi skal jo lige på raske fjert. Men det, jeg så synes er vigtigst for jer i dag, det er, at man kan altid, hvis man husker sig den julegave, kan man sidde og læse bogen. Men det her gerne vil jeg vise jer hele huset. Så vi tager simpelthen fra kælder til kvist. Vi kommer alle rum igennem, ned i kælder og op ad de øverste trapper. Så på den måde kan I danne et billede af husets historie. Men det er sådan med en herregård, og det er jo andet end den her hovedgård, altså herregård, vi står på. Bonner har jo strakt sig langt, langt ned i Bjerre Herred. Altså festegodset var jo helt nede ved Rosenvold. Så man har altså haft festebønder. Man har haft omkring 1000 mennesker, der har hørt under Bonner. Og de har jo blandt andet boet som festebønder.